Jeg dør, Mads, jeg dør. Dør, dør, jamen jeg ved det, jeg er ikke lige her. Han er lige ved basen, han er inde ved basen, inde ved basen. Han er død, han er død. Skal jeg pick dig? Det er lige for, nej, jeg er død, men det er lige for, du bare skal holde, jeg kommer af. Han er død også, han er død også. Jeg ved ikke, der er mange ting på mig også, men jeg ved ikke lige, eller ikke så mange. Jeg har lyst til at spawne i basen. Jeg er død, så jeg tror, at jeg shotter en AK, jeg har en cheater, han cheater. Ja, jeg er død, jeg er død.